Book 2 37 Undervejs Han kører på motorcykel Han kører på cykel Han går Han sejler med skibet Han sejler med båden. Han svømmer. Er der farligt her? Er det farligt at tomle alene? Er det farligt at gå tur om natten? Vi er kørt forkert. Vi skal vende om. Hvor må man parkere her? Er her en parkeringsplads? Hvor længe må man parkere her? Står du på ski? Tager du skiliften op? Kan man leje ski her?